Jeg vil her lave en kvadratisk regression, og vi ser på et eksempel, hvor en landmand har observeret omsætningen på Lændæ, og har opnået skemaet, vi ser herunder. Altså hvor vi har et salg på 0, 200, 400 osv. af, og så har vi omsætningen i kroner herover. De punkter, dem vil vi gerne have tegnet ind i koordinatsystemet. Så markerer vi det, vi gerne vil have ind, og så siger vi indsæt, og vælger diagrammerne. Og så vælger vi det her punktdiagram kun med punkterne. Altså vi vil ikke have nogen af dem med streger på, vi vil kun have punkterne. Så vælger vi det. Så sætter vi lige en forklaring på herude. Så vores punkter, det er omsætningen. Hernede der har vi en. Så vil vi gerne lave regression. Så går vi ind og trykker på punkterne, så de er markeret. Dem alle sammen. Og så højreklikker vi. Og så vælger vi den her, der hedder tilføj tendenslinje. Og så skal vi herude vælge en. Den står til lineær. Vi kan godt se, at punkterne de ligner ikke lige en lineær funktion. De ligner til gengæld lidt en parabel. Så vi vil gerne have noget, der er kvadratisk, eller en andengradsfunktion. Det er der ikke noget, der hedder her, men vi kan vælge polynomisk, fordi en andengradsfunktion kan også hedde et andengradspolynomie. Og så ser vi, at vi får parabelformen. Så er jeg også interesseret i, at jeg gerne vil have forskriften på den her funktion. Så jeg krydser lige, at jeg gerne vil vise ligningen, og jeg vil gerne vise r kvadreret. Og så kan vi lukke den her ned. Så rykker vi lige ud, så vi kan se. Og så kan vi se, jamen, andengradsfunktionen, der bedst beskriver det her salg og omsætning, det er minus 0,01 x i anden plus 30,442x minus 327,71. Så den vil skære hernede i minus et eller andet. R i anden, som er den her forklaringsgrad, den kan vi se, jamen den er lige med 0,9902. Hvis vi ligger mellem 95 og 1, så godtager vi det som den model, vi nu har forsøgt på at lave. Så det vil sige, at vi kan godt sige, at den her omsætning, den følger en andengradsfunktion. Det er forklaringsgraden, altså forklaringsgraden, hvor stor sammenhæng er der mellem vores salg og vores omsætning. Og vores omsætning kan ifølge det her med en andengradsfunktion forklares 99,02% ved salget. Så det er sådan, vi laver den kvadratiske regression i Excel.